velkommen tilbage på min kanal. Den her video er en øjenbrynsvideo. Der er flere af jer, som faktisk har spurgt mig om, hvordan jeg laver min øjenbryn. Og som I kan se lige nu, er de hverken blevet plukket eller farvet eller noget som helst. Jeg har gået i en hel måned og ikke plukket et eneste hår eller ikke rettet noget som helst. Jeg har kun farvet dem op i en måned, og jeg lover jer for, at det har været den værste måned i mit liv. Er I klar over, hvor meget et look det gør, at de bare de sidder? Det her, det jeg kan slet ikke have det, så jeg vil rigtig gerne i gang med den her video. Som I kan se, så er der hår alle steder, og de stritter. Flere stiller de spørgsmål på, jamen hvordan ved jeg, hvordan det er, jeg skal plukke min øjenbryn. Det kan jeg godt forstå, at folk spørger om, fordi at der er jo ikke en decideret guideline til, hvordan det er, man skal gøre det. Jeg synes personligt, at man skal gøre det, som man har lyst til. Man skal gøre det, som det er, at man selv føler, at det er det, som der ser bedst ud til en. Så I har rundt ansigt, så skal I have lidt mere kant på jeres øjenbryn, for at hele jeres ansigt ikke bare bliver en stor boble. Og hvis I har et meget skarpt ansigt, sådan meget firkantet, kantet ansigt, så er det en god idé at runde jeres øjenbryn en lille smule. Sådan som jeg godt kan lide, at mine øjenbryn er, det er sådan lidt en blanding af, hvad det er, jeg skal. Hvis jeg skal i byen, så kan jeg rigtig godt lide, at de er sådan meget markerede og meget fremtrædende, da jeg godt kan lide øjenbryns looket, hvis man kan kalde det. Jeg kan godt lide, at øjenbryn er en stor del af min makeup. Skal vi ikke gå i gang, så vil jeg lige zoome ind på min buske, som jeg har groet her til ære for jer. Jeg vil aldrig nogensinde lave den her video en gang mere, fordi at det er, at de her øjenbryn, jeg kan slet ikke have det, bare når jeg kigger ned i spejlet. Jeg kan se dem på lang afstand, og jeg skal normalt sidde meget tæt på ting for at kunne se dem. Men lad os komme i gang. Du skal bruge spejlet. Du skal bruge en øjenbrynsbørste. Du skal bruge en rigtig øjenbrynsbørste, en både med kam og med hår bagpå. En lille saks og en eyebrow sharpener. Det er de ting, som du sådan set skal bruge i første omgang. Nu viser jeg en måde, I kan gøre det på, som jeg synes er min nemmeste måde. Sådan så det er, at mine øjenbryn sidder knivskarpt. Jeg vil gerne vise jer, hvordan man plukker dem, og jeg vil gerne vise jer, hvordan I farver dem op, og hvordan det er, I finder ud af, hvilken form, hvor det er, knækket skal være i jeres øjenbryn osv. I den her video viser jeg altså ikke, hvordan man rigtig farver dem, altså farver dem med en øjenbryns hård farve. Det viser jeg ikke i den her video, hvis jeg ikke godt kunne tænke at se, hvordan det er, at man gør det. Så skal I lige skrive en besked hernede under, og så skal jeg selvfølgelig nok lave det til jer. Men i dag, der handler det altså bare om at plukke og forme, og så farve lægge din øjenbryn. Det første jeg gør, det er altså lige at række min øjenbryn. Bare sådan så der, at jeg har styr på flokken. Det inderste del her, vil jeg gerne have er sådan lidt langhåret, hvis man kan sige det sådan. Sådan så der, at det her ikke bliver plukket decideret, men at det bare bliver rakket. Så den her del herinde, den første halve centimeter, rærer jeg sådan set bare opad. Sådan den er. Opad og udad, sådan så det kommer ind mod midten af næsen faktisk. Og resten rører jeg op og ned. Hvis vi starter med at finde ud af, hvor det er, selve øjenbrynet skal starte og slutte henne, så tager I med en tynd, eventuelt, hvad hedder den, børst. Så sætter I den ved jeres øjenbryn. Det skal gå igennem jeres øjenkrog og ned ved næsen. Så vi kører fra næsen op igennem øjet og op til øjenbrynet. Så har I det sted, hvor det er, at jeres øjenbryn skal starte. Så der skal altså ikke være hår på den her side af stregen. Det samme gælder, når det er, at I skal finde det yderste punkt. Det yderste punkt er øjenbrynet, det yderste punkt er øjet og igen næsen. Så kører den fra næsen af op til øjet og op til øjenbrynet. Sådan her. Så skal der ikke være hår på den her side af øjenbrynet. For så at finde knækket, der er sådan lidt mere avanceret at finde, der er, at I skal kigge lige ud i et spejl. Så tager jeg fra næsetippen af igennem jeres sorte pupil, som I har i øjet. Det er derfor, I skal kigge lige ud, når I gør det. Og så har I vinklen på øjet. Sådan der. Nu har jeg i hvert fald en idé om, hvor det er, at jeg skal plukke fra. Hvor tyk I vil have enderne herinde og her osv. Det er helt op til jer. Jeg kan godt lide sådan lidt mere klassisk look, sådan, så det er sådan lidt mere... Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det bedre, end at kalde det classic, faktisk. Altså meget normal look, men meget fremtrædende, når det er, det bliver farvet op. Nogle kan godt lide, at de er runde herinde i kanten, og andre kan godt lide, som mig, at det er sådan lidt firkantet. For at vende tilbage til min regning, så rører jeg op herinde. Og rører op mod, hvor det er, at den skal knække. Og fra hvor den skal knække, der er jeg nedad.
så har jeg en idé om, hvordan mit øjenbryn skal sidde. Noget jeg ikke kan fordrage, det er lange øjenbrynshår. Hvis der lige stikker sådan en lang øjenbrynshår ud, jeg synes det er virkelig uschammerende. Og derfor så klipper jeg min øjenbryn. Det du skal bruge, det er din kam og din saks. Det er en god idé at vælge en lille saks, som er nem at have med at gøre, og ikke altså de der kæmpe store sakse. For at finde ud af, hvor meget du skal klippe af, så kører du med din børste. Sætter den ned i kanten af dit øjenbryn, hvor det er, at du kan se, at det går lige nu. Så kører du op, så du lander op i den øverste kant af øjenbryn, altså den her kant her. Det du gør, det er, at du rærer din hår op, så alt det, som kommer op i toppen af dit øjenbryn, det skal klippes af. Det kan godt være lidt besværligt. Sådan der. Hvis I kan se, så stikker der nogle hår op her. Dem tager jeg og klipper af. Sådan der. Og rører lige de overskydende hår væk, som kom af. Så har du sådan set klippet den øverste del af dit øjenbryn. Det samme skal man gøre ved den nederste, så der gør man det omvendt. Sætter ovenpå og kører ned. Kan I se, hvor meget der lige kom af der? Så har I nu en idé om, hvilken form det er, jeres øjenbryn skal have. Nogle mennesker de vælger at farve dem op nu, og så plukke dem bagefter. Men jeg kan lave et øje af hver, så vi starter med for eksempel at tegne det her op først, og så plukker vi det bagefter, og så på det andet øje, så gør vi det omvendt. Så kan I se, hvordan det er. Men indtil videre er det step, som jeg har lavet nu på det her øje, det bliver nøjagtigt det samme som, sådan fokuser, som på det her øje. Så vi starter med at farve ham her op, og så plukker vi bagefter. De små hår, som sidder hernede, behøver jeg jo ikke at vente med at plukke, da det er jeg jo ikke farver med nogen farve dernede. De hår, som bare hænger løst hernede rundt omkring, dem fjerner vi. Sådan her. Så er jeg ikke kommet for langt op. Lige nu har jeg kun taget det, som er her. Og lige sådan mere der. Jeg er ikke kommet for højt op ved øjenbrynene, for jeg vil vise jer nu, hvordan det er, at jeg vil farve dem op. Jeg tager den palette, som jeg plejer at bruge. Det er den her, der er fra Hot Makeup. Det er den, som jeg for tiden har brugt allermest til at ordne min øjenbryn. Med den mørkebrune farve begynder jeg bare at tegne mit øjenbryn op, som jeg plejer. På den her måde, der laver jeg faktisk kanten. Jeg laver en skorpion på, hvordan det er, jeg gerne vil have mit øjenbryn. Det skal være formet, når det er, jeg plukker det. Så jeg starter op. Og som jeg plejer, kommer jeg ikke helt ud i det her herude, da det er, at jeg gerne vil have, at det her det ser naturligt ud. Altså hele mit øjenbryn kommer til at se naturligt ud. Så der er det en god idé at lade være med at komme farve derud. Sådan den er. Så har jeg jo faktisk det mønster, mit øjenbryn gerne skulle være i. Så alt andet, som ligger rundt om eller nedenunder kanten, det fjerner jeg nu med min pincet. På den her måde har du jo en guideline til, at du ikke kommer til at komme op i selve øjenbrynet og plukke nogle hår der. Nu ved du, hvordan det er, dit øjenbryn gerne skulle se ud, når det bliver farvet op. Så nu har du en perfekt skabelon til, hvordan det er, du gerne vil have dit øje plukket. Det samme gælder op oven over dit øje. Der kan I se, måske, jeg ved ikke, om kameraet kan fange de små hår, men op over øjenbrynet, der er også nogle små hår. Og nu har jeg farvet op, som jeg gerne vil have det, så derfor behøver jeg jo ikke de her hår op ovenover, så dem fjerner jeg også lige. Når I så når hertil, hvor jeg er nået nu, hvor det er, I ikke længere har en streg at gå efter, så sætter I jeres pincet, sådan, så den vil følge stregen, sådan der. Og så plukker I alt det, som den kan få nedenunder. På den måde så får I et lige øjenbryn. Så der lader I bare pincetten køre hele vejen ned. Og alt hvad der er inden i pincetten eller under, det skal bare fjernes. Så er jeg jo så kommet her ind til midten. Inden på midten, der har jeg jo kun den ene guideline, som var ved øjet, øjenkrogen og næsen. Så der plukker du bare. Der vil jeg anbefale, at I plukker opad. Så er det lidt nemmere for jer, når det er, at I skal plukke dem.
Det samme trick, som jeg fortalte med at finde bunden af dit øjenbryn, det samme trick bruger du oppe i toppen. Nu har I kanten i toppen, så I kan se her, hvor det er, hvor det ikke længere skal være. I stedet for at plukke deroppe, der kan I også godt bruge vores eyebrow razor. Den her kommer I handy ved at køre nedad. Ned hvor det er, jeres øjenbrynsstreg starter. Og det samme herovre. Eyebrow razoren kan også bruges herinde for at fjerne alle de små fine hår, som I ikke kunne hive fat i med en pincet. Som I kan se nu, så er det begyndt at ligne et øjenbryn, så nu vil jeg farve det op. Der bruger jeg en lidt større pensel end den, som følger med i mit sæt. Bruger den lyseste af farverne og farver resten af øjet op, der hvor det er, at jeg har tegnet min skorpion. Som I kan se, så ser det lidt sjovt ud nu, fordi der er overhovedet ikke noget farve i denne her del af det. Først tager jeg lige min lille pensel her igen. Og rører mine hår på plads. På den her måde hiver jeg faktisk noget af farven af, sådan så det ikke bliver lige så kraftigt og lige så kunstigt tegnet. Nogle dage kan jeg godt lide, at jeg faktisk fortsætter med at tegne selve kanten, sådan så det ser knivskarpt. Så kan I se, at jeg bare har sådan en streg midt i det hele. Det er jo selvfølgelig ikke særlig pænt. Så tager jeg med resten af den farve, som sidder på den her børste, altså jeg tager ikke mere på, og så kører jeg bare farven opad. Sådan så jeg fader lidt min streg og bruger en lille smule af den overskydende farve, som var tilbage fra før. Ved ikke at farve det hele hernede, altså sådan så det stadig er en lille smule transparent, altså sådan lidt gennemsigtigt og ikke fyldt op med farve, så synes jeg personligt, at det er, at ens øjenbryn ser en lille smule mere naturligt ud i stedet for farvet. Det var i hvert fald den ene måde at gøre det på. Nu gør jeg nøjagtigt de samme ting herover uden at farve dem op først. Så går jeg bare i gang med frit at plukke dem, som der jeg gerne vil have dem. Nu har jeg jo ikke min guideline-streg mere, men nu har jeg jo en idé om, hvordan der jeg gerne vil have min øjenbryn plukket. Jeg starter altså indenfra faktisk, for at lave kanten her, sådan så jeg ved, at den bliver lige. Og så er det den, jeg faktisk går ud fra. Det bedste tidspunkt, du kan plukke din øjenbryn, det er, når det er, du lige har været i bad, og det er, at din hud den er sådan varmet op, fordi så står dine porer i ansigtet også mere åben, og så er det nemmere og mindre smertefuldt at plukke din øjenbryn. Så er det øjenbryn også faktisk klar, og det tager ingen tid, når det er, at man har lært sine metoder. Så farver jeg også bare den her. Det her det er jo en måde, du kan gøre det på. Der er mange andre måder, man også kan gøre det på. Du kan også farve dem op med en blyant, du kan også farve dem op med en øjenbrynsgel. Gel. Det er sådan lidt forskelligt, hvad det er, folk de egentlig har lyst til. Jeg kan bedst lide, at det er med øjenskygge, sådan så det er, at det ser lidt mere naturligt ud. Jeg synes hurtigt, at det ser meget kunstigt ud, når det er, at man gør det med en øjenbrynsblyant. Men det er sådan lidt, jeg skifter selv lidt mellem, hvad det er, jeg har lyst til. Det kommer igen lidt an på, hvad det er, jeg skal. Hvis det er, at man gerne lige vil gøre ekstra ud af det, så kan man jo tegne op med en concealer nede under øjenbrynet og ovenover øjenbrynet for at lave en bedre kant. Jeg kan lige demonstrere det lidt her med den her. Så kan I se, at jeg lige har highlightet heroppe. På den her måde, der får jeg mit øjenbryn til at fremhæve lidt bedre. Plus at det er, at det ser lidt mere kantet ud, som I kan se. Hvis det er det noget, I godt kan lide, så er man selvfølgelig velkommen til at gøre det. Og det samme gælder nedenunder. Så kan I se, at det fremhæver lidt mit øjenbryn lidt bedre. Det skal selvfølgelig bare fades ud og lige pudres, så det bliver siddende. Det var alt, jeg havde med til jer for den her gang, piger. Jeg håber, at I kunne bruge min video. Jeg håber, at jeg fik det forklaret til jer på bedst mulig måde. Hvis der er, at I stadigvæk sidder med nogle spørgsmål om et eller andet, så skriv endelig i kommentarfeltet, så skal jeg selvfølgelig nok svare tilbage på dem. Apropos kommentarfelter, så hvis I går ind på min forside her på min YouTube, der er der en lille rubrik, som hedder debatter. Inden på den, så kan I kommentere eller skrive spørgsmål, stille alle mulige spørgsmål, eller bare chatte med mig via det. I skal vide, at min kanal den er meget personlig for mig, så jeg svarer alle dem, jeg kan svare. Og jeg ved desværre, at der er nogen, som jeg ikke kan svare på grund af, at de får sendt nogle kommentarer via noget linksværk, så jeg ikke kan svare dem. Men hvis der er, at jeg hopper ind under debatter, og så skriver derinde, skriver kommentarer derinde, så kan jeg se alle jeres kommentarer, og jeg kan svare på dem alle sammen. Men ellers så håber jeg, som sagt, at I kan bruge min tutorial her, hvis der er, at I har nogle spørgsmål, eller gerne vil se
min øjenbryn blev lavet på en anden måde, for eksempel med blyant, eller hvad I nu lige havde lyst til at gerne og ville vide, så kan I altid skrive det ned under videoen. Hvis der I godt kan lide videoen, vil jeg være rigtig glad for, hvis der er, at I vil give mig et like. Og hvis der I har lyst til at abonnere på mig og se flere tutorials, så er der en rød knap hernede under mine fingre, hvor der står abonner. Hvis I trykker på den, så abonnerer I altså på min kanal. Men girls, I love you, og jeg håber, at vi ses i næste video.